Budskabet er til at forstå. Talentmassen i dansk-amerikansk fodbold når i disse år helt nye højder. Større tilgang, og spillerne, der kommer, bliver bedre og bedre for hvert år. Man kunne virkelig ikke ønske mere. Trods cheftrænerens ros er der dog stadigvæk langt til NFL for de håbefulde unge mænd, som i dag var mødt op til Rookie Day. Hvis muligheden byder sig, og folk synes, at jeg er god nok, så kan man næppe sige nej. Jamen, man kan jo altid prøve at knokle for det. Altså. Det kunne være fedt. Jeg ville helt klart prøve at gå efter det, hvis jeg var så god. Jeg tror lige, jeg skal vælte et par 100 mennesker først, men så kan det være, at der er nogen, der får øje på mig. De par 100 mennesker skal dog ikke væltes helt uden hjælp. Dansk-amerikansk fodboldforbund har nemlig i mange år gjort en stor indsats for talentudviklingen. De spillere, der er i Danmark, de får en god grunduddannelse til at begå sig over i USA, når de kommer over på enten high school eller college. Talenter, der bliver flere og flere, har et væsentligt højere niveau nu, end de havde for 10 år siden. På et enkelt område må forbundet dog give fortabt. Et mantra i amerikansk fodbold, det er jo, at man kan ikke lære størrelse. Så hvis der kommer en rigtig stor dreng herud, så kan man næsten ikke blive gladere som cheftræner. En stor dreng, der kan lige røre sig lidt og give nogen andre nogen på madkassen, så bliver man fantastisk glad.